Lidt øde. Hej. Hej. Jesper. Vil du ikke stille dig lige her ved siden af mig? Ja. Du ser ikke tryg ud alene herovre. Nej, så kan vi få Per heroppe også. Per, kom lige, og så giv lige Per en lille hånd, mens han kommer op. Ja, rolig. Ja. Per, vil du ikke komme op på den her side af mig? Fordi så... Hej. Jesper. Ja, det havde jeg næsten gættet. Nå, se, jeg skal jo høre lidt om jer her, så I holder fest? Nej, hvad tror du? Jamen, så ved jeg ikke, hvad er det så? Party. Ja. Og så er der Michael, så er det, når jeg kigger over på Lisbeth, så er det ikke, jeg snakker med, ikke også? Så behøver jeg ikke sige noget. Nej, så gjorde det så igen. Og så er der inviteret gæster også? Ja. Yes. Er der nogen, der har fået gaver? Ja. Ja, det går ikke helt så godt, som jeg har tænkt mig, fordi jeg synes selv, at jeg stiller nogle gode spørgsmål, ikke? Det gør du. Ja, jeg er glad for, at I er enige, men jeg synes måske, de svar, I kommer med, det er sådan lige på kanten til i hvert fald lidt. Okay. Nej, det er ikke okay. Men jeg tror måske, når vi kommer lidt mere i gang, så begynder du at sige lidt mere. Det var ikke lige nu i hvert fald. Og der skete det faktisk lige præcis det, jeg var blevet bange for. Og det er, at du begynder at snakke i munden på mig. Okay. Nej, det er ikke okay. Nej. Men det kan faktisk godt blive værre, og det er nok især dig, Per. Jeg tror godt, du kunne finde på at skifte emne. Og snakke noget, som jeg slet ikke har lyst til. Jo, det tror jeg. Jo. Og problemet er, at jeg stoler ikke helt på dig, og det kan jeg se, det der. Det gør du heller ikke. Du kigger væk, når jeg snart siger stole på, så kigger du den anden vej. Ja. Og jeg tror måske, det er med en rigtig god grund. Og det kommer ikke til at ske det her med at bare skifte emne. Og det ved jeg, fordi jeg har taget en ting med, så vi kan undgå, at det sker. Og det har jeg lige her i min taske her. Gucci. Lisbeth kigger opad. Ja, Lisbeth kigger også væk. Det var fordi, hun hørte, der var nogen, der sagde taske, og så siger hun, hvor? Men Per, jeg kan gerne vise dig, hvad jeg har, så kan du ikke stille det her foran mig? Så jeg ryggen til alle de andre. Og så skal jeg lige høre dig en gang. Har du set sådan en her før? Ja. Ja? Den du har set, kunne den gøre sådan her? Prøv at se. Nej. Og nu griner du. Og det er jo sikkert, fordi du har ikke gættet den, den skal du have på. Nej. Men ved du hvad, jeg er så glad for, at du tager det med godt humør indtil nu. Og se, hvis du lige holder fast med let hånd sådan, så skal jeg lige have den hængt op på din øre en gang her. Og det må jeg sige, Per. Du har nogle rigtig gode ører til at hænge ting op på. Og jeg skal lige se, hvordan du ser ud en gang. Ved du hvad, du ligner næsten selv. Prøv at vente om, så de andre de kan se det også. Ja, det er rigtig, rigtig fint. Og Lisbeth, jeg kan se på dig, du er sådan lidt blandet lige nu. Fordi for det første, så synes du faktisk, at Jan han ser lidt sjov ud. Men for det andet, så du også, at jeg havde en skræd, ikke også? Ja, og jeg synes, det er totalt... Per, ja, Per. Jeg vil 10 gange hellere have, hvis du falder i natten end mig til det der. Ja, ved du hvad? Det kan jeg. Hvis du stiller det her, så kan jeg har sørget for, at du får den pæne. Ja. Se, hvis nu jeg tager dig i hånden her, så sker der ingenting med det. Og det, se, hvis nu du bare lige holder fingrene i ro, for jeg mærker du lidt af pelfinger. Altså Per, han er jo, han kan bevidne, at det går ikke spor ondt. Nej, det er ikke ham et kamera. Og se, du kommer til at blive rigtig, rigtig yndig. Ja. Har det ikke en skid med det at gøre? Prøv at se, hvis du lige holder fast der, ved du hvad, du kommer til. Så bliver det lidt sjovt for dig også, ikke også? Hallo. Ja. Sådan, ved du hvad? Det er simpelthen bare perfect. Så tror jeg også, de andre de kan følge lidt med. Og Lisbeth, jeg skal lige høre, inden at vi sådan for alle går i gang her. Det er rigtig god. Lisbeth, er det så slemt, som du regner med? Nej! Det er faktisk rigtig god. Og hvad med dig? Lisbeth, jeg tror lige sådan. Hygger du dig også indenunder? Ja. Det er godt så. I er klar til at gå i gang simpelthen? Ja! Jamen det er godt. Jeg skal høre lidt om jer her, så jeg tror det vi kom fra at snakke om, det var hvad I egentlig lavede her, ikke også? Jamen vi holder fest! Ja, det er party! Ja, det er firmafest! Og fødselsdag! Jubilæum! Stiv! Ja!
aldrig. Ja, jeg gør. Jeg er butiksleder. Ja. I Brands Passage. Ja. Ja. Det er mig, der bestemmer det her. Er det? Ja. Hvad laver du så, Per? Jeg laver lige det, der passer mig. Og hvad er det? Det er så let som muligt. Det er rigtig god til. Så du arbejder for bilbutikken også? Ja, ikke kun. Og jeg laver også noget for mig selv. Når jeg mangler penge. Det gør jeg tit. Hvad laver du så? Ja, så laver jeg lige en bil. Jeg køber noget gammelt lort. Du køber noget gammelt skidt. Ja, helst så billigt som muligt. Og så sælger jeg så dyrt som muligt. Så du laver biler i stand? Nej, jeg fik sådan bare lige kosmetisk. Så de ser godt ud. Så tager jeg kassen. Ja, så laver jeg noget IT-opgave for butikken. Ad hoc. Og hvad betyder det? Det betyder, når jeg har lyst. Det kan jeg godt lide. Så det meste af tiden, når jeg pause. Det er chefen ikke tilfreds med. Chefen? Hvem er det? Det er Jan. Ja, det er min bror. Er det også min? Kunne du pege på ham en gang, så jeg ved, hvem det er? Det vil jeg gerne. Det er det folk, der sidder med. Ja. Ja. Men de arbejder. Ja, jeg møder tidligt. For tidligt nogle gange. Altid før tid. Ja, det kunne jeg ikke drømme om. Så du møder ikke til nogen fast tid? Nej. Det er ikke engang altid, jeg møder. Jeg kommer og går, som det passer mig. Hvordan kan du slippe afsted med det? Ja. Det er ganske simpelt. Det er fordi, jeg er geni. De kan overhovedet ikke undvære mig. Så er geni simpelthen. Og den der underbetalte lidt af slagsen. Det er jeg overhovedet ikke tilfreds med. Jeg er ikke helt tilfreds med min mand. Men jeg vil jo spille i butikken stort set altid. Har du aldrig haft lyst til at prøve noget andet så, eller? Jo, det er jeg tit. Jeg har ikke rigtig kunne finde noget. Men du er et geni, siger du? Ja. Jeg får ikke problemerne længe inden de opstår. Og så løser du dem, eller? Ja. Men først længe efter de er opstået. Men jeg kan altid få øje på problemerne. Har du en speciel teknik til det, eller? Ja. Jeg bruger 2 briller. Så er det lige før jeg kan se ind i fremtiden. Jeg synes altså bare, det ser dumt ud. Ja. Sådan er det. Hvad synes du, hvad er din spidskompetence, Lisbeth Gemmer? Jeg tror lige, den er glædet lidt. Det er jo lige en ansigtsløftning. Ja. Hvad er din
spidskompetencer. Er du også et geni, eller? Nej, jeg var rigtig god til kundekontakt. Yeah. Så længe kunderne de opfører sig ordentligt, og ikke er urimelige, så er jeg lige så god som dagen lang. Men hvis de vil snyde, så falder der brønden ned. Hvad kunne det for eksempel være, de snød med? Det er for eksempel alle dem, der er lidt brunere end gennemsnittet. Når de får taget pasbilledet, så vil de køres lysere. Det er jeg slet ikke tilfreds med. Det er snyd. Og billedmanipulation. Det kommer ikke til at ske i min butik. Nej. Sådan er det. Så er der fra at lave en udstilling i vinduet. Ja. Den er altid up to date. Ja, for jeg følger med, hvad der sker i byen. For eksempel så har vi lige haft besøg af Rafael Nadal. Han er lækker. Ja, det ser jeg ikke højt. Og så lavede du en udstilling her? Ja, så fyldte jeg hele vinduet med billeder af ham. Og en masse tennisbolde. Jeg kunne overhovedet ikke undgå at se det, da han var i nærheden. Jeg tror nu ikke, han kunne lide det. Tror du ikke? Nej, det skider jeg på. Ja. Men I vil ikke på arbejde hele tiden? Nej, vi er også fri. Hvad laver du i din fritid så? Jeg nusser. Du nusser simpelthen? Ja, med Paul. Det kan jeg rigtig godt lide. Hvad med Paul så? Kan han også godt lide det sådan? Aner det ikke. Nej, det er jeg aldrig spurgt efter. Jeg er også fuldstændig ligeglad. Men hvis han har været sød, så kysser jeg ham. Med tungen. Gør du det? Ja, det kan jeg ikke anbefale. Nej, så vil jeg hellere til fest. Du kan godt lide at gå til fest? Ja, så skærer jeg fuldstændig ud. Så ryger jeg cigar. Ja, det var den lige cognac først. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg er også glad for fest. Jeg har lyst til at hjem igen. Det vil du ikke. Nej, Hvorfor ikke? han der er alene. Når jeg er så fest, så er der fred og ro så længe. Men nogle gange så tager jeg tidligere hjem alligevel. Hvad er det, der afgør det? Det kommer an på musikken. Er jeg også den der eneste spiller? Ja, så jeg tager tidligt hjem. Det bliver en rigtig kort aften. Ja. Men, jeg har heldigvis noget at spise. Det var god mad. Hvad er god mad for dig? Det er noget, der ikke er økologisk. Og sundt skal det heller ikke være. Ja. Jeg elsker at spise sundt. Gør du det? Ja. Det kan man også godt se på mig. Ja. Jeg holder mig i form. Det er jo det, som hvad det er. Hvad er du der, Lisbeth? Jeg er lækker. Iha! Det er jeg rigtig godt tilfreds med. Ja. Men altså, der skal også motion til. Ja. Så jeg løber en lang tur hver dag. Ja. Det gør jeg slet ikke. Nej, men jeg går også på at køre en tur. Hvor kører du hen så? Det er lige meget. Men uanset hvor jeg kører hen, så er jeg sømmet i bund.
Jeg har for mange fartbøder. Ja. Jeg har også en hel samling af kørekort. Jeg får den nyt en gang imellem. Han kender dig sgu bedre. Ja, jeg bliver tit stoppet. Og hvad så? Ja, så ser jeg min brors personnummer. Hvad, de kender mig efterhånden for godt. Jeg hader politiet. Jeg tror heller ikke, de kan lide mig. Til gengæld, så kan jeg rigtig godt lide min Harley Davidson. Du har Harley Davidson? Ja. Ja, der tror jeg, der står Harley Davidson på. Har du? Ja. Ja, en kasket og en t-shirt. Og et par underbukser. Så du har underbukser, hvis du har Harley Davidson på os? Ja. Har du Harley Davidson underbukser på i aften så? Nej. Men der er bremsespor for en Harley Davidson. Jeg er heller ikke særlig heldig med trafik. Det er du ikke? Nej, for jeg markerer i kælderen. Jeg får en ny boligsikring en gang om ugen. Jamen, der er helt ekko, når det sker. Det er ikke altid, jeg er det. Hvorfor ikke? Nej, jeg drikker vin. Jeg er vinkender. Så du har forstand på vin simpelthen? Ja, Så hvis du skulle anbefale en rigtig god flaske vin sådan lige på stedet her, hvad skulle det være for noget så? det er lige meget. Er det? Ja, bare der er nok. Ja, sådan er det, når man bor i Bogense. Der har man ikke rigtig noget at gå op i. Det er kun, hvordan vinen smager, og hvilken retning vinden den blæser. Og den blæser altid. Ja. Jeg mangler aldrig rødvin. Nej, jeg køber bare. Du køber bare? Ja. Det er ikke noget, jeg tænker så meget over. Jeg bruger som regel flere penge, end jeg tjener. Men det er heller ikke særlig svært. Det går nok alligevel. Jeg sælger bare en hvil mere. Ja, det snakker han tit om. Gør han det? Ja, Snakker du så meget, Per? Ja. Jeg snakker, og røven den går. Er det virkelig rigtigt, Lisbeth? Snakker han så meget? ja. Men han siger ikke rigtig noget. Sådan er det. Er det virkelig det? Ja. Det har jeg også sagt til alle dem, der gider at høre om det. Er det rigtigt? Har hun det? Ja. Hun har også sagt til nogen, der ikke gider at høre om det. Så du har fortalt det til alle, stort set? Ja. Undtagen vores naboer derhjemme. Dem har du ikke sagt det til? Nej, dem snakker vi ikke med. Hvorfor ikke det? Nej, de vil ikke snakke med os. Nå. Hvordan kan det være? Ved du det? Ja. Det er fordi naboerne, de er misundelige. Men det er fordi, vi har noget, de ikke har. Nå. Og hvad er det? Men det er flinke naboer. Det kan jeg godt se, det er et problem. Ja, jamen, vi flytter ikke. Det kan de gøre. Jeg er jo før jo bedre. Ja, men jeg tror måske hellere, vi må stoppe, før at I kommer til at sige noget, I fortryder senere, ikke? Det er alt for sent til det. Jeg har fortrudt for længe siden. Hvad med dig? Har du også fortrudt? Ja. Det blev allerede det. Det gjorde jeg allerede den dag, jeg blev ansat. Men Lisbeth, nu du alligevel har fortrudt, har du flere hemmeligheder, vi lige så godt gøre her til sidst, så? Ja. Sådan en rigtig god en. Ja. Jamen, jeg er virkelig spændt på, hvad det er. Men det er jeg også. Jeg står faktisk og bliver lidt nervøs. Ved du hvad? Det behøver du ikke være, fordi vi er simpelthen færdige, så jeg har ikke noget at spørge om. Tak for hjælpen. Og
Metro, vi er jo simpelthen færdige med hinanden også nu. Nej, hov. Jeg er ikke færdig endnu. Jamen, nu er jeg slet ikke med. Hvad mangler vi der? Jamen, jeg har ikke lavet mit dansenummer endnu. Så du vil lave et dansenummer for os? Ja? Var det ikke bedre, hvis du ventede til at gå, så måske kunne der komme noget musik på os? Jo. Så kan jeg lige nå at få en kæp i øret først. Det er godt. Så vil jeg gerne tak for hjælpen, Lejre. Det var ikke for mig. Kan I have en rigtig god aften? Fortsat. Hej med jer.